Når man skal sætte sin inuren op, så skal man jo have gas på. Der er en gasregulator her, og der er en lille slange, som skal sidde i den ene på gasregulatoren, og den anden ende skal ind i dispenseren. I begge ender foregår det på den her måde, at man skubber den ind over den her lille tut, og den skal helt ind. Bum. Og nu sidder den sådan set godt nok, men når vi sætter tryk på, så er der jo fare for, at det bare hopper af. Så derfor har man den her lille møtrik her, som man skruer på. Forsigtigt med fingrene. Bare lige så den sidder. Ikke mere, fordi ellers så sker den hul i slangen, hvis man strammer den helt, og så har man sin gaslæg. Det samme i den anden ende. Føler man, at man har beskadiget i den her, eller kommer til at beskadige den, så tager man slangen af, så klipper man et lille stykke af slangen, og så sætter man på igen, så man er sikker på, at man ikke har et hul i slangen. Det næste vi så skal, det er så, at vi skal have sat den på gasregulatoren, eller på gasflasken. Vi sætter den her ned, og så drejer jeg gasflasken. Jeg drejer ikke gasregulatoren, fordi så får jeg jo snodet gasledningen. Nu skal jeg lige have til at sidde rent. Så drejer jeg gasledningen, eller gasflasken, indtil det begynder at sige psst. Når det siger psst, så strammer jeg. Og prøv at lægge mærke til, hvor lidt jeg strammer. Nu kommer der en lyd. Sådan. Så strammer jeg lige en kvart omgang. Sådan. Nu sidder den der. Jeg kan ikke høre noget. Hvis jeg gerne vil være helt sikker, så fylder jeg en spand med vand, og så dypper jeg hele motortjavsen, gasregulator og gasflaske ned i vandet. Hvis der kommer bobler op, ligesom når man har hul i en cykelslange, så skal den måske strammes lidt mere, eller ledningen er beskadiget her. Det kan man også se. Hvis ikke der kommer noget op, så er den tæt. Det er sådan set det. På dispenseren er der også mulighed for, at man kan lave en gaslæg. Den her slange skal helst være sådan nogenlunde klippet, måske klippet et lille stykke af heroppe, inden man monterer den. Tag det her gummistykke af, klip lidt af slangen, sæt gummistykket på igen, og så fører slangen godt op omkring den plastikdut, der sidder her. Hvis den kun sidder halvt oppe, så kan gassen også sive ud. Siver det bare ud i fladt. Det giver ikke rigtig nogen effekt, der kommer ikke rigtig noget, men den står og lægger gas. Den sidste ting, det er, når man så sætter gasflasken på. Nu skal jeg lige bruge den anden hånd her. Når jeg så sætter flasken på, op her, og jeg trykker ned, nu trykker jeg ned, og så springer den op. Så skal den selvfølgelig helt op og sidde omkring den der orange plastikting der. Så drej lige flasken et par gange, så man er sikker på, at den sidder, og så skulle det hele gerne fungere.